Sådan. Og kiks. Fisk og kiks. Det må være noget til Valen Valborg. Så er der jo... Der har vi jo... Nej, hvor hyggeligt. Det. Hold kæft, det havde jeg jo egentlig altid ønsket mig. Sådan Nej, Vixen. Hvor er det flot. Ja. Hvor er jeg glad. Kom nu. Du kan ikke slippe. Det skal lige før jeg begynder at græde. Det er ligesom, hvor jeg var i Nordsjælland. Jeg husker det, det var sammen med Fris. Det var sgu hyggeligt. Det passer lidt også til. Ja, det er dejligt. Ja. Hvad så? Skal jeg synge den sang, du står inde i? Nej, det er en skærebræt. Nej, det er skærebræt. Så du ikke ødelægger noget? Så vil jeg lige have lov til at sige, så skal vi gå i gang. Ej, hvad er det for noget? Det er surstrømnings. Det er en delikatesse fra Sverige. Eller Norge. Det er lige det dumme træmmerkort. Nej, det er forbudt. Hey, prøv ned. De er Hvorfor han skal spise rådne fisk? Nej, de er fine fisk. Svinefisk. Svenske fisk. Svenske fisk, det er en delikatesse. Altså, Egon Olsen, han kunne ikke gøre det ret meget mere elegant. Helt med mand med små. Jeg har store fingre på fanden i noget. Ved du hvad? Hold kæft, hvor ser det sjovt ud. Træk nu ikke tiden ud, du skal bare æde. Der er nok til, at du kan blive med. Nej, det er der ikke. Så spiser man lidt kiks til. Og det smager bare så Skål i her. Det er hyggeligt, det er mig, der går ud over. Det elsker Thomson. Nej, vi skal alle sammen smage dig. Vi skal alle sammen smage dig. Ikke mig. Maden. Fisken. Maden. Far, du skal lige smage. Du skal kvalitetstest. Ej, din flæskerøv. Du skal vente den rigtige. Oscar Sundstrøm. Ja, okay. Så. Den er tørret. Den er elgammel, det er lort. Det er gammel fisk. Hold da kæft. Så slemt kan det sgu da heller ikke være. Det lugter helt. Det lugter lige helt. Jeg behøver ikke deodorant i ham. Det er ikke for at sige noget. Men når jeg vågner i morgen, så tror jeg, at vi har lavet noget frækt. Der er noget der. Prøv at lugte til det. Det lugter som hund. Prøv at lugte til det. Og det er til Bebbe-prisen. Nej, det er meget værd. Det lugter som en rigtig ulykke. Jeg kan ikke lugte noget. Det lugter ligesom min arbejdsplads. Prøv at lugte, Rasmus. Arbejder du ude ved fisk? Prøv at lugte. Nej, ikke mere. Jeg lugter ikke så godt. Prøv at se alle de kiks, vi skal alle sammen have. Prøv alle sammen at gå hen og lugte til det. Ja, I må få sådan nogle, I kan, og I kan få alle de kiks, I vil, når I spiser en fisk. Prøv at se klurten, de sværmer bare op, der er helt vildt. Ej, nu begynder jeg at kan lugte det. Nu skal I have dejlige snack. I skal se, ja, og vi står i kø allerede. I står i kø allerede. Alle fluerne. Paul, du står forrest i køen. Ej, hvor det lugter. I tror simpelthen bare, det er bag. Altså, I kan godt stille jer i kø hen til... Se, hvordan fluer. Paul, du står forrest. I tror, det er følger. Det er bare duften der. Ja, kom nu. Jeg vil da gerne have lov til at servere. Nu er jeg så godt nok mit glas, det der. Nu. Hvor er mit så? Det ved jeg ikke. Nej, det er mit. Rasmus! Det er Hans Jørgensen, der står det. Nej, han har nede på bænken. Nej, Det er mig. det er mit. Nej, jeg tager bare nu. Jeg tror, det er bedre. Nej, Hans Jørgen, spis nu. Nej. Ved I hvad? Nu skal vi til i gang. Selv Sofus vil ikke have. Kom nu. Vi skal til at spise nu. Vigge, Ej, det er der ikke. de elsker det i Sverige. Fluer, du flokkes om der. Kom nu. Ej, det Ej, kom nu. Er der ikke nogen, der der er tør? mange ting, jeg gør i mit liv, men det gør jeg kraftigt og pærk. Jeg giver flere 100 kroner for den. For helvede. Spis da for helvede. Nej, kom nu. Det er synd for dig. Det er For spild hvis af du 100 ikke skal kroner. have Bebbe-orden, så bliver du nødt til at gå ned og vise dig som et mandfolk. Nu kan vi så tom. Så er det der Martin, der skal. Nej. Det er nemlig rigtigt, Malte. Ja,
Hvis man ikke skal have bæbeorden, så spiser man det der. Det er da helt vildt, som det var. kun mænd over 50. Ved I hvad, jeg har set det. Kom, når vi skal se. Nu ser vi Tom. Så prøv lige at se, du gør Tom. Ja, han gør det sgu. Ej, den Ja, så var det hvor der mange Det er på grund af de der er indvoldt med i den. Det var det ville ved. Kom nu. Kom så, Tom. Nej, man kan ikke. Kom nu. Kom nu, Tom. Du bare bide af det. Vi har set chili. Fornøjelse. Luft det der i det. Bortset fra, hvis vi kan holde fluerne væk. Kom så. Hold dem ud af munden. Nej, jeg skal ikke skåre den over. Det er chili Hans og chili John. Kom så. Vil du det? Nå ja, Kasper, han skal da også komme. Og Hans var Hansen. Kan jeg holde den for? Nej, jeg skal ikke holde den. Skal du hjælpe? Har I set, hvor mange? Jeg skal fandme ikke lige. Nej, jeg vil fandme sindssygt. Så nu tager vi den, Kom Tom. du ved den. Nej, fandme Er jeg ikke nogen dernede? Rasmus, Rasmus. Nej, drenge, prøv lige at hoppe ned derfra. ikke svamle lige nu. Se, Prøv lige at hoppe ned. du gør, Tom. Ellers skal vi ikke se noget. Prøv lige at hoppe ned i bænken, Malte. Rasmus. Prøv lige at hoppe ned. Prøv lige at hoppe ned. Vi kan ikke se noget i kameraet. Prøv lige at hoppe ned. Skal vi have den? Chili her. Nej, egentlig ikke. Hvis jeg bare kan holde fluerne væk, så er det ikke så ringen det. Men Hans Jørgen, kan du ikke? Rasmus, han kan gerne prøve. Ej, Rapper, pas nu på, men du ikke bliver fedt ind i det der. Øjeblik. Det kan man se på kameraet, det der. Nej. Rasmus, lad være. Rasmus, læg den der. Kan du lige hjælpe Rasmus, han vil gerne prøve lidt. Nej. Hvorfor ikke? Prøv lige at lægge det. Altså, det er helt fint. Nej. Jamen, du skal ikke pille med det. Skal vi spille i skraldespand indenfor? Nej. Der er ikke nogen, der vil smage. Tom, hvor fanden har du fået det fra? Jeg har fået Jeg gider ikke have i stænger af det, drenge. Ja, Rasmus vil gerne smage. Jeg laver noget. Rasmus, han skal bare prøve det med. Jamen, derhjemme, jeg siger derhjemme. Det er rigtigt, ja. Så prøver han alt, hvad jeg laver. Lars, det der, det ender jo med, at det bliver bæbeorden, hvis man ikke tør at smage. Ja, det er muligt. Hvad? Nej, lad nu være. Der sker der ikke noget, så ringer jeg det heller ikke. Det smager meget den er faktisk god. syret. Så tag lige en bid mere, Tom. Tom, tag en bid mere, før du prøver noget i mit barnbarns mund. Nej, det gør jeg fandme ikke. Jeg har smagt det, jeg skal smage. Det er rigtigt. Du som han har gjort. Ja, smægter på Gud. Hvor ser de fluer der fremme? Jeg tror, der er en, der laver følger her. Det er ikke alle de klips. Den dåse af helvede på bakken, så er der nok nogen, der Vil du smage? Det er bare, han synes ikke, Kom, så smager du. En helt lille. Han sidder bare pum! Rasmus, så får du lov til. Så tager jeg også et billede af dig, at du er super. nej, det går det ikke. Ej, det er da helt vildt. Han står med åben mund. Fisk. Spis det, Rapper. Bid på det, ikke op? Ja, godt. Ej, hvor sejt. Ej, hvor Hej! Superman! så sidder han bare. Wow! Jubi! Superman! Smagte det godt? Kæft, hvor er du sej. Mads, du skal ikke tage Har du ikke smagt det, der var bedre? Rasmus, det var der ikke nogen af de andre derovre. Der er ingen, der tør det. Ingen af din storebror. Du er den eneste, der er sej. Ja, det er jeg også gjort. Hvad skal vi Har pakke du ind i også den gjort der? det? Har du smagt det med Det er helt. Er det rigtigt? Fiksene fejler jo egentlig ikke noget. Ej, nu bliver man sådan lidt, når man får så meget. Kan du godt lide det? Jeg kan godt lide det. Føj for satan. Det er hele dem her kiks, skal jeg ikke? Du skal sove herude. Rasmus, der er ikke nogen, der vil køre steg godnat i jer. Prøv lige at tage det sidste med. Vi vil ikke låne jeres campingvogn her. Vi kan